Hej alle sammen, velkommen tilbage til Pet Guys YouTube-kanal. I dag har vi samlet vores top 4 hundetasker til jer, som skal have jeres hund med på farten. Hundetasker er en smart og nem måde at få din hund med, om det er på besøg hos familie og venner eller en shoppingtur. Nogle steder er det endda et krav at have din hund i en taske, og din hund vil også føle sig mere tryg og sikker, når I er ude. Hvis du gerne vil vide mere om hundetasker og de bedst udvalgte, kan du læse mere om dem på vores hjemmeside petguide.dk eller klik på det første link nede i beskrivelsen. Vores første valg er Cloud 7 hundetaske. Tasken er minimalistisk og er moderne design i høj kvalitet for små hunde og valpe. Det er en 2-i-1 taske, som kan bruges både som en standard hundetaske, men også som en hundeseng. Bunden af tasken er nemlig en vendbar og vaskbar pude, så du har en hundeseng med på farten. Tasken er produceret med robust materiale, som er 85% bomuld og 15% polyester, og har varmt og blødt for på indersiden, så din hund vil have det hyggeligt og trygt i tasken. Tasken består derudover af en flap med knapper i høj kvalitet, så den kan let åbnes og lukkes. Og derudover har den også en udvendig lomme, som har plads til småting som snacks, snor og hundeposer. Derudover har tasken også robust bærestropper. Den kommer også i to forskellige størrelser. Tasken i størrelse small kan løfte en hund op til 5 kg, og i størrelse medium kan den løfte op til 7 kg. Hvis du er interesseret, kan du finde tasken nede i beskrivelsen. Vores andet valg er Trixie Amina hundetaske. Den har en klassisk design og er produceret med mange gennemtænkte detaljer. Tasken er lavet af polyestermateriale og har 2 indgange. Den kan åbnes oppefra og forfra. Den har mesh-indsatser, som er gennemsigtige, så din hund kan se ud. Derudover gør dette tasken mere åndbart. Den har 2 praktiske sidelommer. Derudover har den en kort integreret snor inde i tasken, som er 33 cm lang, som du kan sætte din hund fast til, så den ikke hopper ud. Tasken kan løfte op til 5 kg. Find tasken nede i beskrivelsen. Vores tredje valg er Kogo G-Train hundetaske. Denne taske er perfekt for jer, som leder efter en outdoor rygsæk. Tasken er vandtæt og kan bruges både som en rygsæk og en traditionel transporttaske. Tasken er lavet af slidstærk stof, har en vandtæt og vaskbar bund, lette og robuste stropper, en indvendig line til fastgør din hund, bærehåndtag både på toppen og på frontsiden. Derudover har tasken også en lomme til laptop og iPad, samt ventilation i rygpanelet. Og denne taske kan løfte op til 11 kg. Du kan finde tasken nede i beskrivelsen. Vores fjerde valg er Trixie Haden hundetaske. Denne taske er også perfekt for små hunde og valpe. Tasken har en flot design og har en god størrelse for, hvis du skal ud at flyve. Tasken er produceret af vævet stof med kunstlæder, kan åbnes i toppen og i fronten. Og derudover har denne taske også en integreret line, som sørger for, at hunden ikke kan hoppe ud. Herudover har tasken regulerbar skulderrem og netindsats på frontsiden, som sørger for god luftcirkulation. Samt en blød bund af imiteret lammeskin. Denne taske kan løfte op til 10 kg. Hvis du er interesseret, kan du finde tasken nede i beskrivelsen. Vi håber, at du fandt den perfekte match for dig og din hund. På vores hjemmeside petguide.dk kan I finde flere artikler med tips og tricks til jeres hunde. Alle taskerne nævnt i videoen kan findes nede i beskrivelsen. Tak for at se med denne gang. Vi ses i næste video.